Det kan være svært, for ikke at sige umuligt, at få fat på en taxa på Langeland om natten. Og når en ny taxalov træder i kraft fra årsskiftet, så kan situationen blive endnu værre for kunderne. Det vurderer flere langelandske taxaselskaber ifølge Fyns Amtsavis. Med den nye taxalov er taxaerne ikke længere begrænset til at køre inden for kommunegrænsen, og derfor vil taxaerne sandsynligvis køre derhen, hvor der er mange kunder, og det er ikke på Langeland, lyder det fra taxaselskaberne. Og det er en problematik, som de langelandske politikere nu reagerer på, mener medlem af udvalget for trafikteknik og miljø, René Larsen. Vi må være på forkant og se, hvad vi kan gøre i forhold til at få det her til at fungere på Langeland, siger han til avisen. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.